City News. God aften og velkommen til City News. God aften og velkommen til aftenens City News her på kanal 23. Lego Citys Lufthavn har nu fået det nye fly, de har søgt om længe. Det er det nyeste fly i Lego-verdenen. Nu har Lego City fået den nye politistation. Nu skal der rigtig fange forbrydere, udtaler politichefen. Landet Ninjago er stærkt troet af mørke kræfter fra underverdenen. En ung pige ved navn Nya er blevet kidnappet af deres skelet her. Vi venter på et billede. Lego City er blevet invaderet af en trussel fra det ydre rum. De kommer i store strømme, og mange folk er savnet. Vi har fået et interview med en af dem, der overlevede det der. Velkommen til dig, Peter. Hvordan var det at blive suget op? Det var som at blive suget op i et stort lysende hul. Hvordan kom du fri? Ja, det tabte mig faktisk.